I mit arbejde med diagnoser prøver at forstå det, vi kalder diagnosekulturen. Der har jeg forsøgt at være deskriptiv, altså beskrivende og se, hvad bliver diagnosen rent faktisk brugt til uden at være fordømmende i forhold til, om det er godt eller skidt. Jeg har forsøgt at være analytisk, altså analysere de konkrete sammenhænge inden for hvilke diagnoserne bliver brugt. Og det har jeg gjort, fordi mit udgangspunkt nok var kritisk. Altså, jeg var optaget af, at folk risikerer at blive stigmatiseret af deres diagnoser. Jeg var optaget af, at vi risikerer at sygeliggøre mennesker, hvis de øh, uretmæssigt får diagnoser. Og det er jeg sådan set stadigvæk optaget af. Men der, hvor jeg måske har, har flyttet mig en lille smule, det er, at jeg synes selv, jeg har fået større blik for også de positive aspekter jeg vidste jo godt, de eksisterede, men det at være ude og, og, og tale med mennesker, der har fået diagnoser, og som fortæller, hvor meget det har betydet for dem, øh, og i nogle sammenhæng, øh, så siger folk, at det har simpelthen reddet deres liv, at de har fået den her diagnose. Øh, det synes jeg jo, man skal tage alvorligt. Og derfor så tror jeg heller ikke, at det vil være hverken realistisk eller gavnligt, hvis vi sløjfede øh, diagnoserne fra den ene dag til den anden, og sagde, at nu vil vi ikke længere have en diagnosekultur. Øh, nu har vi ikke brug for diagnoserne. Øh, altså det er jo selvfølgelig også fuldstændig utopisk. Men, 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 men jeg, jeg tror ikke, det vil være gavnligt, fordi rigtig mange mennesker jo øh, faktisk bruger diagnoserne også på konstruktive måder i deres liv. Øh, jo desværre også på negativ, men jo altså på, på negative måder, men også på konstruktiv. Det jeg synes, vi skal gøre, det er faktisk at diskutere dels almindeligt, hvad mener vi egentlig, når vi taler om psykiatriske problemer, psykiatriske forstyrrelser eller psykiske sygdomme. Jeg mener ikke, vi er gode nok til at diskutere de principielle spørgsmål, der handler om, hvad dækker sådan et begreb overhovedet over. Og så skal vi også, øh, synes jeg, diskutere for alle de her mange diagnostiske kategorier, der findes. Risikerer vi med de formuleringer, der er om, hvordan man har ADHD, eller hvad der skal til for, at man har depression osv., at sygeliggøre mennesker. Man ser jo, når diagnosesystemerne udvikles, så kommer der i reglen flere diagnoser til hver gang, og de diagnoser, der findes, de bliver lettere og lettere at få. Altså man sænker så at sige barren for øh, antallet af symptomer og varigheden øh, og sværhedsgraden og alt muligt. Så det hele tiden bliver lettere at få diagnoserne. Så der synes jeg, at vi skal og øh, sige, at måske har vi nået grænsen for, øh, hvor mange det er rimeligt at inkludere under de diagnostiske kategorier. Øh, måske er der nogle diagnoser, øh, der, der, der simpelthen skal sløjfes i en diskussion, vi skal og tage om der øh, i det hele taget er nogle diagnoser, der bare er øh, uretmæssigt sygegørende, og, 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 og om der er andre måder at forstå den type problematik på, som skal bringes i spil i stedet for.